Når man skal finde ud af, om man har sneglene, så kan det være en god idé at have sådan en, et eller andet liggende. Og nu er den her vældig stor. Det kunne også bare være et lille stykke gammelt træ. Puh, her er det da. Her ligger godt nok mange. Altså, hvis jeg var i tvivl om, om jeg havde sneglene, så skulle jeg bare kigge her. Nu skal jeg lige have mit glas, fordi de her har jo ikke været over at spise af feromonen, så dem må jeg hellere få samlet op. Jeg får lige en klatvejen ind af her. Her ligger I. Her ligger I. Og det, dem her, det er iberiske. Alle dem, jeg har samlet op her indtil nu. Oj, her er en stor en. Og den er faktisk så stor. Så den har ikke, længere de der karakteristiske striber. Den, nu er den helt pakket ind i jord. Men den har ikke de der striber tydeligt længere. Den er blevet brun. Ja, det er den, der ligger flere her henad. Og der sidder også en del op på pinden her, kan jeg se. Der sidder en, som er vældig tydelig i iberisk skovsnegl med striben dernede af. Det der, det er så en agersnegl. Eller nej, det er det ikke. Det er en nøgen havesnegl. Den er gul på undersiden, hvis man kigger her. Det er svært at se, men kan man se det her. Den får lov til at blive der. Ikke fordi den kan altså også godt gøre et vældig indhug i havens afgrøder, så vi er specielt gode venner med dem. Det der er også en havesnegl. Nøgen havesnegl. Det der, det er en agersnegl. Der sidder der. De kan også spise urimelig meget. Men det der er en iberisk skovsnegl. Den kommer derop. Her er også en, der er blevet stor allerede. Der ligger nogle et par små her om bagved. Det kan lige rydde op. Og her ligger også en tydelig iberisk skovsnegl. Men den her store en her, den har mistet tegningen og er blevet sådan en rødbrun. Tingens i stedet for. Op med dig. Der er en snegl med hus. De alle sneglene kan godt lide det fugtige miljø, der bliver her indenunder. Sådan et bræt. Også en iberisk. Og der ligger en stor iberisk. Og dig. Så. Og der ligger også en iberisk. Altså, det som jeg jo gerne vil sådan slå et slag for, det er, at alle de snegle, som man tager nu her i foråret, hvor man alligevel går i haven og ude og så og rydde op i alt det gamle, der skal ryddes op nu her, jamen, de bliver jo i hvert fald ikke store og får ikke lagt nogen æg. Og de er små og håndterlige, og det fylder ingenting at gå ind og koge en lidt vand og putte på dem her. Og så putte det over i kompostbunken, og så er de færdige med dem. Til sommer, hvis jeg skulle samle det samme antal snegle op, jamen så kunne de jo ikke være i det her glas her. Så skulle jeg til at have en spand med, og så er det en helt anden mængde, man skal til at håndtere af det her snegleværk. Yep. Det kan være, at vi også lige skal kigge her under vorsalaten. Altså nu har jeg jo været ude og plukke vorsalat her hver dag i lang tid for at få sådan til det grønne drys. Jeg vil se, om der skulle ligge nogle snegle ned under her. Jo, der ligger en her. Den kan jeg også lige så godt komme med. Så når man nu alligevel er ude og samle vores salat til aftensmaden eller til det grønne drys på rugbrødet, jamen så kan man jo lige så godt lige have glasset med. Og så putte de alle de små snegle, man måtte finde op i der. Så bliver de i hvert fald ikke store. Og spiser ikke, når jeg får plantet salat her. Rigtig salat efterfølgende. Yep. Okay, jamen jeg har været inde og koge noget vand, så nu hælder jeg lige noget
kogende vand nede på sneglene, så er jeg i hvert fald sikker på, at de er døde alle sammen. Også dem, som ikke måtte have været hen og spise fermolen. Og så kan de sådan set bare komme ud i kompostpunkten her. Det der med, at det er et gammelt kaffeglas, jeg har samlet dem sammen i, det er lidt tilfældigt, men det er jo lidt smart på den måde, at de kan heller ikke tåle kaffe, så har man et eller andet sted, hvor man ikke vil have sneglene til at være, så kan man også tage kaffegrums og drysse rundt om en eller anden plante f.eks., eller en potte, eller hvad man nu har, hvor man måske har nogle planter, som de godt kan lide, så kan man ikke garantere, at sneglene ikke kommer der. Men de vil i hvert fald blive afskrækket af det her kaffegrums, fordi de kan ikke tåle koffeinen, så det holder de sig fra. Yep. Jamen altså, man kan jo vælge at sige, at en kompostbunk, det duer ikke, fordi der vil helt sikkert være snegle i sådan en kompostbunk. Det er et dejligt sted for sneglen at være. Man kan også vælge at sige, at det er her, jeg så går hen og tjekker, om de er. Så det har jeg sådan gjort jævnligt hele efteråret, og nu er der så kommet en masse sådan groft oveni, så nu er det lidt svært at se. Men jeg ved faktisk ikke, om der vil være sneglehop. Men i efteråret, der fandt jeg masser af sneglehop. Snegle, som var ved at parre sig, snegle, som var ved at lægge æg og hvad som helst. Og de havnede selvfølgelig også alle sammen op i glasset, eller blev klippet over med en saks. Det her er noget groft, men jeg kan ikke se nogen her. Altså, der skal nok være nogle snegle i det. Det kan ikke passe andet med alle de æg, jeg fandt her. Så er der også nogle af dem, jeg ikke har fundet. Men jeg vil selvfølgelig kigge efter dem, inden jeg spreder det ud. Nu var det et stykke tid, inden det der er færdigt, så det er ikke sådan lige op over, at det bliver sendt ud i haven. Vi kigger i det her, om der skulle være nogen her. Det er der selvfølgelig ikke sådan lige, sådan som der nogle gange sidder. Det er der ikke. Der sidder en med hus på her, men den kan godt få lov at være der. Nogle gange, så sidder der en masse snegle rundt, og så bruger jeg det ligesom som sådan et sted, hvor jeg samler sneglene, og så kan jeg bare lige klippe dem og lade dem dumpe ned i komposten. Men de er der ikke i dag.